Ja, hvor er vi henne, Hans? Vi er oppe i førerum nummer 2, må det være, oppe på M8. Og hvad er det, der er sket i det førerum her? Jamen, vi har fået malet førerbordet, sådan sider og top. Så har vi fået malet alle rørene over, og vi har fået malet loftet. Så er der kommet lakeret træ op her, forskellige steder. Så skal den have noget gulv her også. Og vi har dato den 7. juni 2014.